I dag spiller vi igen inden for Prank War-serveren. Den Mandiel og Komkin har simpelthen overtaget vores slot, som vi lige har bygget. Og de har simpelthen erklæret krig imod os. Men inden den her video starter, så skal vi simpelthen have dagens joke op på skærmen her. Og i dag er det simpelthen Josefine, som har skrevet: hvorfor havde mumien ikke nogen hobby? Fordi dens liv var for indviklet. Tusind tak for din kommentar, det var mega sjovt. Hvis du gerne vil være næste gang, så skal du også bare gå ned i kommentarfeltet og skrive en joke. Og så kan du også være heldig at få din kommentar på skærmen næste gang. Og så vil jeg sige tusind tak for alle de fantastiske fødselsdagshilsener, jeg fik i går. Det betyder virkelig meget, og så må jeg ellers bare nyde den her video her. Endelig er jeg næsten hjemme. Jeg har lige været på en kæmpe ekspedition, hvor jeg har fundet en masse kulkasse her, og en masse sko, og en masse uld. Og jeg glæder mig altså til at komme hjem og få en virkelig dejlig nats søvn. Jeg har virkelig glædet mig virkelig meget til at kunne falde i søvn. Det går nok dag lige nu, men jeg kunne virkelig godt tænke mig at lige slappe lidt af på min fine grønne seng. Kunne jeg så godt tænke mig at slappe af på. Så skal jeg altså lige have mig en lille bid mad. Jeg tænker sådan en fisk, jeg har her. Og så skal vi altså bare lige hygge lidt. Men hvad? Det skal det plejer ikke at være der. Ubudne gæster dræbes. Nå, det kan man jo sige, det er ikke mig. Det er ikke mig heldigvis. Men hvad? Brugtvognshandlerne bor her. Hvad? Hvad? Det er da mit slot, det her. Det er da mit slot. Hvad? Er det ikke det? Er jeg gået forkert? Det kan da ikke passe. Nej, prøv at se. Nej. Det er vores banner, kan I se? Vi tager lige vores... Hvad? Ej. Hvad? Det er brugtvognshandlernes banner, der hænger der på vores flag. Hvad er det for noget? Hvad? Nej. Ej. Det er godt nok mærkeligt. Hvad er det for noget? Er de gået forkert så, eller hvad? Altså, det her, det er altså vores slot. Det er altså Shadys og Jakob og mit slot. Det er det altså. Det er altså ikke brugvognshandlerne. Det er altså ikke den Mandiel og Komkins slot, det her. Det er det godt nok ikke. Det er godt nok mystisk. Hvad er det for noget? Det kan jeg altså ikke lige forstå, hvorfor de lige pludselig bor her. Det er godt nok lidt mærkeligt. Det forstår jeg altså ikke lige. Jeg bliver nødt til at komme ind. Jeg kan ikke åbne de her døre jo. Okay, hvad? Lars, jeg tror det er Shadys hest, og så er det Jakobs, den her nede æsel. Er det springer? Er det springer? Har de spærret springer inden? Nej, hvad? Springer var ikke her, og Lars var ikke herovre før. Har de stjålet vores heste også? Nej, det håber jeg ikke. Ej, har de sat banner over det hele, og de har sat alle mulige blocks? Hvad er det for noget, det her? Ej, hvad er det her? Kan vi åbne her? Tom, ej, prøv at se, hvis de har lavet en trap eller sådan noget. Ej, hvad er det her? Den mandige el og Komkins slot. Hvad? Skøde på et stykke slot? Nej, det er ikke. Det kan ikke passe. Det kan ikke passe. De har stjålet vores slot. Nej. Ej. Det ved jeg altså ikke lige helt, hvad de har gang i her. Det forstår jeg altså ikke lige. Hvordan? De kan jo ikke bare tage vores slot. Det kan de simpelthen ikke. Det forstår jeg ikke. De der banner der, de skal altså væk. De skal altså bare væk. Det gider jeg altså ikke se på. Det kan jeg altså ikke lige forstå. De kan ikke bare komme overtage vores slot. Men ved I hvad? Jeg tror faktisk, jeg har en idé til, hvorfor de har overtaget vores slot faktisk. Fordi at jeg streamede her sidst. Det var i fredags, jeg streamede. Og der streamede jeg med jer. Det var mega hyggeligt. Men så havde jeg lagt en lille gave dagen inden, da jeg streamede også i torsdags. Hvor jeg havde sagt til alle Prank Wars medlemmerne, at jeg havde lagt en skattekiste på nogle bestemte koordinater. Det var 5.000 x og 3.500 z og så y20. Så langt ned i jorden og mega langt væk herfra. Så joinede jeg serveren, da jeg skulle streame. Og så jeg kom Keen og Alien var derinde. Og så spurgte jeg, om de havde fundet min skattekiste. Og så tror jeg, altså de gik ud og prøvede at finde min skattekiste. Fordi så spurgte de, om der var en skat i rent faktisk. Og så sagde jeg ja. Og jeg havde så lagt et stykke jord i. Men det er jo en skat i sig selv, kan man sige. det er jo en skat. Og så jeg altså, jeg fik et mega chok. Og så døde kom Keen simpelthen. Kom Keen døde simpelthen. Og jeg fik et mega chok. Og lige efter, så døde Alien også. Og jeg ved altså ikke lige, det kan være, de er blevet sure over den skat der, fordi Alien, så skrev han krig bagefter, og sådan noget. Jeg ved det ikke, og jeg ved ikke hvorfor, at de så tror, de bare kan indtage vores slot. Men jeg tror altså, det er derfor, I får lige lov til at se et klip af min reaktion til, da de døde. Og så skal vi altså lige have gjort rent herinde i slottet bagefter. Nej, kom Keen døde lige. What? Jeg tror, der er død for første gang. Han er død for første gang. Nej, jeg tror, han er den første, der er død. What? What? Han er sidst død nu. No. Hvad? Jeg tror, han er den første person, der er død. Så hans navn er gult nu. De har fået skatten. Men det var ikke på grund af skatten, at de er døde, vel? Det håber jeg virkelig ikke. Det håber jeg virkelig ikke. Det håber jeg altså ikke. Ej, prøv lige at overveje, han lige døde. Krig. Der er krig nu. Nej. Det er altså ikke det, godt. Det ved jeg altså ikke lige, om jeg har lyst til at være i krig mod dem. Det har jeg altså ikke lyst til, tror jeg. Den mand, de er helt døde lige. Altså, hvad? Var det for at komme hjem igen? Ej, det er seriøst. Det er seriøst det sjoveste. Men prøv lige over. De er begge to døde nu. En gang. No.
på det overvejde, og de mister alle deres ting, så. Ej, det er simpelthen for sygt. Jeg håber, I nåede det klip, men vi skal altså simpelthen have gjort rent i det her slot her. Det kan jeg simpelthen ikke lide, at de bare har overtaget vores slot på den her måde. Høj, det skulle jeg ikke have smadret. Det var noget der rent faktisk holdt slottet sammen. Kan vi lige tage det her? Fordi at The Mandiel og Kong King kan simpelthen ikke bo i det her slot her. Det er altså ligeglad, hvad de selv synes, men at de kan ikke bare komme og overtage vores slot. Det kan de simpelthen ikke. Så det skal vi altså have reddet ned, det her. Det kan jeg godt fortælle dem. Det kan jeg godt fortælle. Og så laver vi altså det her om. Det tror jeg altså, vi renamer det her. Så går vi lige herover til den her Amel her. Og så skriver vi skøde på et stykke slot til de tre musketerer. Perfekt. Så kan vi hænge den ud på døren lige om lidt. Så tager vi den her item frame her. Det kan simpelthen ikke passe. Det er Mandiel og Kumkins slot. Det er altså ikke rigtigt. Det er altså ikke rigtigt. Det er altså simpelthen ikke rigtigt. Så vi går lige ud og skriver de tre musketerer slot lige om lidt. Ude på facaden herude. Det gør vi simpelthen. Oh, altså, de her banner her. Hvad er det for nogle banner? Det gider vi altså ikke kigge på. Det gider vi altså ikke. Prøv at se det banner der. Det er sgu da ikke særlig pænt. De har sat fem banner over det hele. Og så har de også sat noget over på vores flag. Det skal vi lige have væk lige om lidt. Og så springer. Er du bare blevet lukket inden springer? Ej. Okay, det er faktisk fint, at de har lavet en lille indhegning til dig. Men det her, det er godt nok ikke en særlig værdig indhegning. Det synes jeg ikke for sådan en springer som dig. Du hopper mega højt. Så det kan ikke passe, at du skal have sådan en dårlig indhegning. Det kan det simpelthen ikke. Så vi sætter lige noget her for at lige fikse det. Det er en anden prank, som vi kigger på en anden video, eller især på en af de andre kanaler, som er med i de tre musketerer, Shady eller Jakob. Vi skal fokusere på Alien og Kom Kine i dag, fordi at de har simpelthen prøvet at overtage vores slot, og det er altså krig. Hvad er det? Det er springer. Der kan vi gå ind i det der. Springer. Det tror jeg ikke er helt meningen, at du skal gå ind i det der springer. Springer. Jeg har nogle snore her. Springer. Det må du ikke. Jeg tror faktisk, at det var godt, at Alien og dem, de satte dig ind i en lille indhegning, fordi du er så simpelthen lidt uartig lige nu. Det kan jeg godt fortælle dig. Du er lidt for uartig lige nu, så vi lukker dig lige inden igen. Du får lov til at blive derinde. Men vi skal simpelthen have ryddet op, og så skal jeg lige have det her skød igen her. Det bliver nødt til lige have med, fordi det skal vi altså hænge op ude på facaden her, så ingen kan være i tvivl om, at det simpelthen er de tre musketerer, der ejer det her slot her. Men det her er altså helt klart krig. Øj, nu kommer jeg til at smadre noget her. Det var ikke lige så godt. Jeg håber, undskyld Jakob, at jeg lige har smadret noget af dit pæne byggeri her. Men det er lidt svært at se, hvad Alien og Kamkine har bygget, og hvad du har bygget. Undskyld Jakob. Det er altså lagt op til krig. Alien skrev krig. Og det tror jeg altså, at de mener. Fordi at, prøv lige at se, de har bare invaderet vores slot. De har invaderet vores slot. Det kan jeg altså ikke lide. Det kan jeg altså simpelthen ikke lide. Så vi skal altså redde det her ned. Prøv lige at se den. Det passer ikke engang til vores slot, det her træ her. Hvad er det for noget, de bare har sat op her? Ej, vi skal simpelthen have reddet det her ned. Selvfølgelig skal det. Og så skal vi altså flytte ind i vores eget slot igen. Altså, de har bare overtaget vores slot. Hvem tror de lige, de er? Ubudne gæster dræbes. Lige præcis. Ubudne gæster, de dræbes. Så ved I, hvad det betyder? Det betyder altså, at Damandiel og Kinkine er ubudne gæster. Det er det altså. Prøv at se her, så kan vi lige smadre det skilt der også. Det er simpelthen for galt, at de bare skriver sådan noget op. De tre musketerer bor her. Bum. Sådan. Så skal vi skrive Jakob, Shadys og Team L. Bum her. Så er der ikke nogen, der kan være i tvivl. Og så kan vi altså simpelthen lige fjerne det her skilt, det her banner her op, og så sætte en af vores banner op her selvfølgelig. I stedet for det her, det kan simpelthen ikke passe, at de bare har overtaget vores slot på den måde. Og så sætter vi altså lige den her item frame her. Den sætter vi herover, og så sætter vi det skødet op her. Bum. Så kan I se, der er skødet på et stykke slot til de tre musketerer med to R. Det bliver vi nødt til at rette, for ellers kan de bare sige, at det var en stavefejl. Det behøver de ikke at kunne sige til os da. Det må de ikke sige til os. Sådan der. Perfekt. Så står det ordentligt. Bum. Det håber jeg. det gør. Men nu har vi i hvert fald fjernet alt deres herværk. Det er herværk, de har lavet på os. Det er det altså. Og nu næsten alt deres herværk. Og nu skal vi simpelthen herop og fjerne de banner, de har herop. For det kan simpelthen ikke passe, at de bare kan komme ind i vores slot og så bare sige, at de ejer vores slot, når Jakob har brugt så lang tid på at bygge vores slot. Det synes jeg er så unfair. Det synes jeg er virkelig unfair. Kan vi blokke lidt op her? Og så fjerner vi altså de her grimme banner. Det gør vi altså. Jeg tror altså, Alien havde ment det rimelig meget, at der var krig. Og det gør vi altså også nu. De tre musketerer erklærer krig mod brugtvognshandlerne. Og så er det altså nu, at det går ned. Det kan jeg godt fortælle jer. Det er altså ikke okay. At Damandiel og Kamkine bare tror, at de bare kan komme og tage vores slot. Det er altså overhovedet ikke okay. Det er det altså ikke. Jeg kan se, at der er banner mere derovre. Det kan simpelthen ikke. Det er for galt. Det er for galt. Det er simpelthen for galt. Det kan jeg slet ikke forstå, at de bare tror, at de bare kan komme og tage det. Nu skal de vide, at de ikke bare kan rode sig ud med de tre musketerer. Det kan man altså ikke bare. Man kan ikke bare rode sig ud i noget med de tre musketerer. For det får altså konsekvenser, hvis man gør det. Det gør det altså. Og nu er der simpelthen en krig. Der er simpelthen en krig. Det kan jeg godt fortælle jer. Og bum, sådan der. Har vi fjernet alt? De har ikke taget noget, vel? Har de stjålet vores ting også? De tror jo, de bor her nu. De har sikkert taget nogle af vores ting. De har sikkert stjålet vores diamanter også. Det synes jeg altså ikke om. Det synes jeg altså ikke. Altså er det fedt, at de bare har muligvis stjålet vores ting. Jeg synes altså, vi havde flere diamanter. Det synes jeg altså godt nok, vi havde. Vi har kun stak diamanter.
og det passer altså ikke helt. Det passer altså ikke helt, tror jeg. Det synes jeg altså ikke helt er okay, det der. Jeg tror altså lige, at vi bliver nødt til at gå til den mandige eller kompigen. Og så bliver vi altså nødt til at skrive et skilt derover, at nu der er krig. Det bliver vi altså nødt til. Altså, de bor jo her nu. De bor selvfølgelig her nu. De er jo selvfølgelig flyttet. De bor jo ikke over et andet sted, men de tror, de bor her. Det kan altså. Det er altså for galt. Prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet, hvis I har nogle gode idéer til, hvad vi kan prank The Mandiel og Kompigen med nu. Fordi det her, det er altså, det er så kristet nu. Vi bliver altså nødt til at vise, hvem der bestemmer ham på prankforsøgeren. Og nu er det altså nu Prank Wars, det starter. Det kan jeg godt fortælle jer. Prank Wars, det starter først rigtigt nu. Det gør det nemlig, fordi at nu har The Mandiel, altså det var faktisk The Mandiel og Kompigen, der erklærede krig mod os. Så altså, jeg vil sige, at det er faktisk ret færdigt, at vi også lige kommer til at sige, hør hov, det må I ikke det der. Det synes jeg altså også, lige sætter foden ned. Men jeg håber altså, at I nød den her video her. Hvis du kunne lide den, så husk lige at smide et kæmpe like på den her video her. Og så skriv dine idéer til nogle mega, mega, mega gode pranks ned i kommentarfeltet, som vi kan bruge på den Kompigen og The Mandiel, nu når vi er i krig med dem. Fordi altså, det kan jeg altså ikke lide, at de bare kommer ind og invaderer vores slot. De var herude, og så har de bare stillet blocks og sådan noget ind i vores slot. Imens jeg har været på ekspedition og sådan noget, det er altså ikke okay. Og så har de altså lavet et skøde, som vi har så overtaget nu. Det er så de tre musketerer står der lige der. Og så har vi altså udbudne gæster dræbes, som de selv skriver. Og det er altså rigtigt. Udbudne gæster dræbes, så altså den Mandiel eller Kompigen, hvis de kommer ind her, så så tror jeg altså lige, at jeg svinger med øksen her. Det kan godt være, det kommer til at ske. Det kan godt være, det kommer til at ske. Men i hvert fald, skriv dine idéer til prank sted i kommentarfeltet. Og så må du ellers have en fantastisk dag, indtil vi ses næste gang. Hej hej!